Nu når jeg sådan er tank, ikke? Og hvad skal jeg så købe af ting og sager? Liv og armor. Du skal bare købe det recommended. Okay. Ja. Så liv og armor. Jeppe, det du skal starte ud med nu, den er lidt kompliceret, den vil jeg lige hjælpe dig igennem med. Fordi det er ting... Hvad? Han skal bare det der skjold, der gør, sådan, så han last til, der er minions, det er under halv HP. Ja, det er... Og han guld, og jeg får guld ud af det. Ja, men det ved jeg ikke, om man Det kan er finde ud af. klassisk Det support. ved jeg ikke, om man kan finde ud af. Altså. Okay, det kan du godt, Jeppe. Øjeblik, jeg skal nok drikke. Ja, jeg sidder så bare og tyller Pepsi ned. Jeg tror sgu stadig, I har feber, Jeppe. Det er ikke så godt. Tror du det? Ja, altså, jeg har det ikke så godt. Nå, Ellers er jeg bare mega meget forkølet. det kan jo være. Min YouTube-account, hvad skal den hedde? Jeppe, Leeward Gaming, det ved jeg ikke. hvad siger du? Leeward Gaming. Det var egentlig en god idé. Har du stjålet det for nogen? Nej, det er bare udgangspunkt i dit eget navn. Og hvad siger du lige? Ja, Leeward Gaming. Lige W-A-A-D. Ja, Hvorfor? for sjov. Det ved jeg sgu da ikke. Det betyder læs side på dansk. Det er så det der Nå, ja, intimt udtryk. ja, Leeward. Det Ja. var sgu da genialt. Det var sgu da meget sjovt, Jeppe. Okay, Jeppe, det du skal starte ud med at købe, ikke? Ja, Det ligner sådan en flag, den hedder Relic Shield. Den er, hvis du går ind i All Items, så er den på nummer 3 liste. Altså tredje række, første fra... den er under starting items. Ja, okay, og så køber du et ward, Ja, og så køber du... Ja, never mind. altså et rigtigt ward. rigtig ward. Ja, nede i bunden i recommended, der er der sådan et grønt øje, der kigger til venstre. Åh, Den køber du. Og så tror jeg ikke, du har flere penge. Jeg skal lige have... Jeg ved ikke, om jeg skal binde mig til Jeppe. Ja, det skal du. Alene med ham. Nej, det skal du nok ikke. Bind dig til mig. Jamen, så skal du komme herned. Nej, jeg tager blå, og så kommer jeg ned bagefter senere. hvad skulle jeg så, top eller bot? Ned til mig. Bot. Så prøver der Eddie, kan jeg give altid bot. Når du køber water? Nej, det gjorde du ikke, Jeppe. Nej, jeg havde ikke råd. Jeg kom til at købe 2 live potions. Og så solgte du den ene, oh my god. Ja. Der kan du trykke på sådan en pil, så får du pengene tilbage fra den. I stedet for selv. Nå, ja, det vidste jeg så ikke. Den hedder Undo. Nej, det finder du ud af, Jeppe, sådan nogle ting. Jeg har hørt Kalista, hun skulle være sindssygt svær at spille. Jamen, det er noget med, når du auto-attacker, så skal du stoppe det efter, eller et eller andet, og så kan du hoppe tilbage. Jeg ved sgu ikke, hvordan det fungerer. Jeg håber det. Jeg har ingen anelse om, hvad der Det skal. nok have taget costume game med hende først. Ja, det var nok en god idé. Jamen, det kan umuligt. Det er aldrig af, det kan en skylde som spiller. Ej, man kan godt løbe rundt efter auto. Du, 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 du. Det var et lækkert leash. Hendes autotag, det er sådan et dash nærmest. Og så kaster hun hendes spyd. Nå, okay, ja, okay, fedt nok. Men du kommer herned, så jeg kan binde mig til dig. Ja, jeg er der lige om 3,5 bid. The Black Spear. Jeg jumper dem. Kan du... Jeg er så bange, drenge. Altså, man kan kun bruge hendes angreb, når man har auto-attack. Det er fucked up. Hvad mener du? Ja, det der hop. Ja, du skal købe static shift med hende. Det skulle være pissegodt.
Hvad blev det af at komme her bot? Jeg har roligt nu, jeg skal lige have rød, så jeg er klar til noget gank. Og I skal ikke pushe for meget, vel? Du pusher overhovedet ikke. Fuld lidt. Ja. Too slow. Nu, kom nu bot, mand. Slap nu af, mand. Jeg skal lige knæppe dem her. Jamen, jeg skal bruge en at bind mig til. Nej, det er jo ikke noget... Altså, du kan kun gøre det med dit old, dude. Du har jo spillet Kalista før, har du ikke? Du har jeg ej. Har du ikke? Nå, Nej, ja, det er det, jeg sagde. Det kunne godt være, at jeg skulle prøve en custom først. Altså, første gang. Okay, smid den. Jeg får lige boller derovre. Nå. Nej. Fuck. Hvad fanden sker der? Okay, vi er bandet. Nu har jeg brugt det. Du ved godt, hvad det gør, ikke også? Hvad siger du? Du ved godt, hvad det gør. Nej. Jo, du samler mig op, og så jumper jeg bare derover eller et eller andet. Jo, men jeg gør sådan. Du kan ingenting gøre. Man får altid chok, når Nå, okay. det. Ja. Så er skærmen nærmest sådan for alt. Så Ja. er et sted, du kan hoppe hen. Lidt ligesom Ultimate Malphite, faktisk. Jeg var ikke helt... Ej, hvor træls. Maokai. Uff. I love that Maokai. Now I got greedy. Jeg gad godt bare have en anden AD carry, som jeg virkelig godt kunne spille. Fuck dem der. Lidt ligesom Lucian. Ja. Lucian han er også lækker. Du kan da godt finde ud af Lucian. Kan du ikke? Det siger jeg heller ikke, men jeg siger, jeg kan godt have en ligesom Lucian. Undskyld, Magnus. Jeg har bare løbet, og så det. Løb! Ej, du døde, Jeppe. Ja. Det er jeg også sikker på, at væk nu. Hun er vild, hende Kalista her. Hun jumper bare rundt. Men den farm der, den er ikke sådan skide god. Hvad ligger din farm på? De to AD carries, but det er sådan lidt... Er de det? Ja, AD carry, det ved jeg ikke. Jeg er AD begge to. Ingen bots. Vi kører hots. Skal jeg komme bots snart, guys? Ja, det er lige godt, fordi at jeg ikke... Jo, altså det må du godt, men jeg kan ikke rigtig gøre noget. Så skal jeg blive tilbage, fordi de skal rigtig hårdt, den her. Det kan jeg sgu ikke lige helt vende mig til, det her med at spille... Eller, det går nok anderledes. Væk. Men det er rigtig godt skjold, du har brugt der. Det gør sådan, at du ikke bliver skadet på rigtigt. Meget lidt i hvert fald. Men dit ulti, det er rigtig godt, det der du får på tast nummer R. Ja. Det gør lidt ligesom Ashes faktisk, hvor du stunner dem alle sammen. Du laver bare sådan en riddle i jorden. Ja. Shit. Lad mig komme væk herfra. Ej, så simpelthen. Så, dø. Så fik du det. Jamen, det gør. Bare bliv ved tower, Okay. Så bliver ved tower, så tager hun ikke det pen til dig. Forhåbentlig. Skal jeg købe AD eller Static Shiv, Start med at... det må du sgu ikke selv om, helt ærligt. Det ved jeg sgu egentlig ikke. Nej, jeg kan købe den der bind der gratis. Nej, køb gratis. Kan jeg det her? Tag den igen. Kom nu. Det der, det var heldigt. Hold kæft, det var timet, Magnus. Ej, jeg har set noget så heldigt. Magnus, det var timet og tilrettelagt. Men noget jeg ved, det er, Jeg er ikke heldig. at jeg går psyko langsomt. Men
Jeg tror også, det er vildt godt, at jeg har begnet mig til dig, fordi så kan du jumpe ind ud fra jungle, uden de ser dig. Ja, men det var godt. Skal jeg ikke lige komme bot eller noget? Væk. Ej! Nå, det er fint. På et eller andet tidspunkt, så er han ikke så meget guld værd. Tror jeg allerede, han ikke er. Nej, har du fået et kill, Jeppe? Hvad helvede? Ja, det har jeg sgu da. Nej! Men whatever. Nå, skal vi prøve at tage Jeg dem? døde under tower, så 2 tower damage på Jeppe. Okay. Eller for Jeppe. Fuck nu er, man. Jeg kommer lige om ikke så lang tid. Ja, det kan jeg godt bruge, og det er nu. Er det nu? Jamen prøv at se, så hårdt de skader. Det er helt åndssvagt. Okay, jeg holdt. Nu skal hun dø. Hun dør nu. Nu dør hun. Brug det. Ja! Magnus! Jeg blev forvirret! Lige pludselig så trak du mig bare ind. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg brugte det første gang. Fuck, det var forvirrende. Jeg tænkte, ja, nu går jeg panik. Jamen, det virker rigtig godt. Det virker rigtig godt. Det var faktisk det, der gav winnet. Eller, det var det, der gjorde det. Det tror jeg faktisk ikke lige, de havde set komme. Pas på her. Hun er lidt ligesom Niddle. Hun har en pil, der skader hårdt. Resten det er auto-attack. Nej, hvis du basic attacker mange gange ind i fjenden, så kan du trække pilene ud af dem igen. Ja, men Det er ret godt, der. det kræver jo ligesom også, at jeg basic attacker. Ja, det kræver ligesom også, at du kan finde ud af det, ikke, Magnus? Hold kæft. Magnus, slap nu af. Hvad? Så er du bare helt rolig, jeg kan ikke høre på dit pis mere. Vi er dem, der smutter hjemme. Ja, fuck noget lort. For helvede, han skader hårdt. Hvordan kan han skade så hårdt allerede? Han har 110 AD. Han har ingen skid. Han rykker mig bare ned. Det var den der så kraftig gift. Hvad har hun gang i hende, Katarina? Hun sucks. Eller flyver Jesus, den der Q der, flyver den over minions. Nej, det gør den ikke. Okay, så bare hold dig bag minions, Jeppe. Altså vores minions. Nå, så det er ikke deres, jeg skal holde om bagved. Oh, Jeppe, you are so fucking sweet. Ja, det er nok. Eller nu må jeg komme bot, hvis du har nogle kills, fordi vi har brug for at kunne nappe dem. Hold kæft, hvor skader han hårdt. Det er helt sygt. Det er jo nok åndssvagt. Hvad er han? Jeg rammer aldrig med det spyd der, det er helt vildt. Han sådan dodger bare hver gang. Okay, jeg kan også godt skade. Det var godt dodge det der. Ej, vi er dem der spad. Nej! Hold kæft, man. What? Det er det, de er sgu ikke ked af. Men det er også totalt sygt, de går 2 AD carry spot. Eller det gør vi fandme i næste game. Magnus, det er altså heller ikke godt for alle, det er ikke? Jo, du tager Urgot, og så tager jeg Jay, eller så tager jeg Varus. Så smider du bomber, og jeg stunder med tower. Er det det, vi gør? Ja. Men den her jungler der, han er aldrig bot.
Er han ikke? Nå. Ja, der er sådan noget ordsprog. Always blame the jungle. Hvem bruger vi nu? Er det rigtigt, Allan? Ej, ikke lige hvad jeg ved af. Jo. En gang jungle kan jeg Magnus, hvor blev du af? Jeg vil passe på. Niklas, han er ret god med kalister, men jeg ved ikke, hvad jeg skal synes om hende. Jamen, jeg har heller ikke været i noget teamfight nu, men hun kunne være rimelig god i teamfight, tror jeg, fordi hendes ulti, det engager man godt med. Det gør man. Har du ward, jeg vil du kunne placere der, inde i busken her? Heroppe. Sådan der. Kæft, de er godt nok hårde, de der. Eller kommer du bot? Ja. Er du klar, Magnus? Nu laver vi the didgeridoo, swiggity hack, back, daggedy wagger. Jeg vinder jungle, så uden han ser dig. Ja. Jeg løber om bag tårnet, så jeg vil bare holde dig bag Magnus. Er I klar? Gå hen til Magnus, Jeppe. Nice. Fuck hende der. Nu pusher vi. Magnus. Jamen det er også helt fint, Magnus, hvis du vil køre så meget solo. Jamen det vil jeg, fordi jeg skal lave noget damage på den ko der, så hun ikke kommer tilbage. Men nu har jeg alligevel haft 2 med mig, så kan I lige tage det der minions der, ikke? Nu smadrer vi dem. Jeg får nu taktikken med hende nu. Det er lige Hvad er gået det? op. Det gik op for mig lige kort før du kom. Ja, hvad er det? Det er, man skal ikke højreklikke, når man skal gå, men man skal trykke på venstre klik, så hun ikke går. Men prøv at se, nu hopper jeg. Hver gang jeg kaster spyd, så hopper jeg. Ja. Så skal jeg gå i den retning, som jeg nu vil lige. Mm. Men jeg hopper jo så væk fra mit target, imens jeg kaster spyd. Lad os på, at Jace kommer ind. Jace Jeg kan godt se dem. Jeg kommer op. Oh. Ja, bare løb. Jeppe, hvis du har ult, så brug det. Jeppe, ult! Ja, han på dem! Ej, okay, bare løb. Det er fint. Bare stik af, Jeppe. Du når det, bare løb. Jamen, jeg havde ikke noget uld at bruge alligevel, Allan. Nej, men du har ikke noget flash. Du har ghost, har du ikke det? Jo, den der hurtige mand, der løber eller sådan noget. Den jeg har brugt. Nice, that's close. Ja, fint. 1 for 1. Important. Worth it. Such worth. Allan, bare rolig, jeg kommer til carry nu. Ja, det er godt, Magnus. Hold kæft, Allan, jeg kommer til carry nu. Ja, det er flot. Mig, de har Jinx.
Flot, Magnus. Rigtig flot. Jinx, hun har masser af det. Kom så. Nej, men er det en Jinx nu? Okay, Jeppe, vi skal have warded heroppe. Den vej, det spøgelsesflyver, der er en den hæk der. Ja. Og så er vi dem, der er skrevet af helvedes til, for det gør æder med i munden. Men det er så sygt, man kan ikke nå en skid. Man kan ikke nå at lø. Hold da kæft. Jeg må lige dyrke, han har 201 af det allerede. Kom Caitlyn, eller ja, nej. Katarina ned med sådan en useless gangster engang imellem. Kæft, hvor er det ringe. Du er nødt til at gå baby lidt mere i botten. Ja. Du er også level 11, vi kun level... Jeg er kun level 9. Det er alle Jeppe også. Vi er level 10 og 11. Kom ned, nu. Vel, jeg skal lige have... Så mister vi tower lige lidt. Gør I det? Det gør jeg alligevel. Nej, ikke før. Okay, jeg kommer. Ej, jo, Lad nu være med det, den vej, den spade. Okay, vent. Ja, der er water. Nu er de klar på den der. Jamen, der er water. No mind, kom bare. Ja, jeg går heroppe af. Jeg går den anden vej rundt. Jeg er også helt klar. Jeg går bare på ham der. Jo. Mathilde sover her igen, Ja, hvis det er okay med dig. det er helt okay. Okay. Ej, ikke bare klippe, hvis det er det. Ja, ja. Det er dig, vi skal nok også. Godt, skal jeg sige dig? Nej, gider ikke godt holde kæft. Hvem snakker med? Jeppe og Magnus. Var det godt at være ude at skøjte? Det var godt. Det var fint nok. Væltede I? Nej, men foden var ved det flere gange. Jo, og hvad fanden hedder den hedder? Alina, hende der islandspilleren godt. Big time. Ja, hende der er alene. Ja, jeg ved godt. Ja. Hun væltede big time. Hun var næsten lige kommet ud på isen, og, sådan, og så skulle hun lige blæse, når hun skulle dreje rundt. Så vælter hun. Hold da kæft. Det var pissegønt. Hvad? Hvor var det med at smutte, eller? Fuck, er min mobil henne? Min mobil ligger over sofaen. Den ligger derovre i hovedet. Magnus! Vi tager... Nej! Magnus! Jamen, hvad sker der? Jeg ved det ikke, Magnus, men du sutter flere pikke. Jeg er så glad. Det skulle jeg ikke have gjort. Should not have done. Au. Alt den AD. AP, eller hvad fanden hun nu bruger.
Okay. Fuck. Too late. Ja, Hvad så? de har fået dragen. Væk. Fuck. Undskyld. Satans. Jeg ikke lige se. Ja, jeg skulle have været bindet med Jeppe, det der. Ja, jeg kommer ned til dig. Bro. Okay? Er du klar? Nu tager vi de små krisebasser. Det er 4 nu. De er 5. De er 5. $100 er afsted. Og det var da også godt at bruge sit jump på det der, i stedet for at jump ham, så han kunne stunne ham. Noob, sagde jeg. Ja, så har man kæft godt. Og han fik alt sammen lige i hovedet. Dette var seksuelt. Vi vinder den nu. Hvad? Vi vinder nu. Ja, vi gør. Vi owner dem nu. Nej. Det skulle en bil. Ja, det er Jax. Det er J. I stedet for at lade ham til B, så gå hen og kalde den. Ja, det er Nej, Katarina, Magnus. Nej, drenge. jeg Drenge kan op. ikke gøre noget der. Jeppe, bare gå i midt. Så kommer jeg lige om lidt. Skynd dig over i midt. Nej! Jeg vil flash væk fra... Jeg vil flash væk fra Jinx's ult til flash af kraftet med langsmerte, så du stadig ramt. Jo. Er du klar? Vi går på ham der. Hvad? Ham er en lille gnom. Ja! Du blev killet. Eller tog du en af dem? Nej, det gjorde du ikke. Nej, det gør jeg ikke. Jeg tror ikke. Jeppe, pas på. Jamen Jeppe, han kan holde til det, hvis også han bruger hans skjold. Ja, jeg kan godt se, at han kan larme med det skjold der. Han shielder, og så bruger han ult. Så kan vi alle sammen, så kan vi nakke dem. Hvad fuck den minion buggede? Jeg bliver nødt til at gå tilbage. Jeg har 4000 G, jeg lige skal have brugt, drenge, så... Vil du ikke give mig nogen af dem? Nej. Lad mig nu gå tilbage, bro. Tak. Sådan der. Så fik jeg lige en... Jeg skal nok... Det er også lidt meget. Jeg er klar, dreng. Nu slår vi dem sgu ihjel. Okay. Nej, ikke lige nu, men... Jo, det kan vi sgu egentlig godt. Men ikke bruge de dolt, eller... Magnus, hvor er du på vej hen? Jeg skal sgu ikke derop, men de er der alle sammen. Det er vi også. Nej, vi er ikke. Det er godt at være fysisk, men psykisk så er vi fandme ikke. Magnus, det var lort, det der. Jamen, det er sgu da lige lort. Det er da ikke på. Der døde jeg. Er du død? Hvor er damage hen, drenges? Hvor er Katarinas damage hen? Satan. Nej, Katarina, du fik ikke engang en! Kata, du stinker. Det er OP det her, der. Hun sucks jo. Hvad var der slog mig? Det var... Jeg skal have Morph Malmortius. Malmortius. For lifestyle, ja. Fuck det med, mand. Get next Drake. Yes, vi skal have next drag. Kom nu, giv mig den der. Fucking langsomt. Giv mig den motherfucking langsomt. Giv mig den motherfucking langsomt. Yes. Og den er kommet. Warding upcoming
rake. Jeg kan ikke forstå, hvad du mener. Jeg vil følge med ham der. Ja, ham der, du mener Magnus? Nej, vores filer. Det står, vi har en noob jungle. Prøv at se på mig, Magnus. 9-2, det er ikke noob. Ja, det er med noob, man kun er i 1 eller 2 lanes. Det er overalt. Jeg var overalt. Jeg har hjulpet med at push top og midt og bot. Magnus, er du ked af det? Nej, skuffet. Jeg er dybt skuffet. Jeg er tragisk skuffet. Jeg ved ikke, hvordan man er tragisk. Jamen, det kan jeg hurtigt forklare dig. Det er så sørgeligt, at det er ubeskriveligt. Så nu kommer han der igen, og han skader bare hårdt. Noob, eller han kommer hjælp. Jeg er lige op for farm, mand. Jamen, det skal du jo ikke, du er jungle. Ja, det ved jeg sgu da godt, men jeg skal sgu da også sørge for, at de ikke presser vores lane, jeg er på vej herned. Nu dør Katarina. Kommer du deroppe. That damage though. Vi mister på en hernede. Han kommer der. Ja, hvor meget damage skal han for satan der. Han er bagfor. Der er han. Kom her ind. Okay, hvis Jinx hun er... Nej, jo, Jinx hun kommer her. Penetrerer vi hende fandme. Gå væk. Kan I rumme det, drenge? Så er det bot nu, Allan. Du skal ikke kille. Kan du rumme det? Jeg er på vej herned. Magnus. Ja, det skulle ikke undre mig. Kommer. Så kan I jo ikke gøre noget som helst til. Ja. Der tager vi lige den her. Den døde hurtigt. Skal vi have Rice? Skal vi have Ryse? Ja. Slap det af. Okay, Mokker han er her jo bare. Væk, Kjeve. Der kom lige sådan en bitte granat, der er kastet fremme. Det er faktisk en sapling. Ja, men det er stadigvæk en granat, ikke? Jeg har aldrig hørt om en granat, der springer i luften. Har du aldrig hørt om æbler? Jo, det er sket. Det gider jeg ikke, det lort. nej, ikke nu, mand. Bror. Jeg fyrer den af lige pludselig. Han så meget damage der. Okay. Nej, du har intet liv. Nej. Fuck. Kom nu lige. Så går Katarina ind, så vælger hun lidt væk i stedet for, at hun kommer derind. GJ. Kata without ulti. Nå, det er Jax, okay. Hvad der gjorde damage på mig? Det var kraftigt med magic damage, så skal vi da have en spirit visage. Jo, smækker ham. Hold op med de penge der, Er du klar? Ja, 100. Jeg er lige i nærheden. Jo, men det er han til gengæld ikke. Jo, bare afsted, hvis du kan finde ham. Find ham, Magnus, så kaster hun over bare fra den ene ende af banen til den anden. Ej, vi kan sgu ikke tage Baron nu, kan vi jo? Det kan vi sgu ikke godt. Jeg er level... Ej, vi kan gå Lol, I er level 14, jeg er level 17. Ja, hvorfor munden? Fordi I sucks. Fordi du farmer top. Ja, det kan godt være. Skal vi tage... han har julehue på. Nå, hvor er det sødt. Du has. Au. Allan. Ja, jeg ved det sgu da godt, mand. Der kommer redder. Nej, det behøver du ikke. Jump den.
Du faggot. Jeg kunne ikke... Nej, det var dårligt det der. Hvor er vores... Vi havde ikke Katarina med. Nej. Hvad fuck? Fik vi ikke engang en eneste af dem? Nej, det er fordi... Okay. Jo, vi fik Veigar. Wow. Much good. Hvorfor... Det er sgu da mega... Men hvorfor går jeg også på mig? Det er så... Low nu. Måske også dumt af mig. Jamen det går da meget godt egentlig så. Fuck, jeg er ked af det. Hvordan kan det være så fucking svært at fokusere enten Jace, Jinx, og så bagefter de der tanky fuck. Jeg vil faktisk sige, at man måske mere skal fokusere på Ryze. Han gør lidt nas. Ikke hårdere end Jace gør. Nej, det er rigtigt. Au. Jeg kommer, drenge. Hvor roligt. Jeg beskytter os. Vi er 3. Fedt. 4. Bare Katarina, der sucks. Nu dør han. Ja, fedt. Flot af dem. Flot. Go. Ja, flot. Døde du? Magnus, eller hvorfor sagde du flot? Er det fordi du sutter pik? Det er fordi jeg blev sat fast i Jay, eller Ryze, så kunne jeg ikke løbe nogen steder. Ja, det er min fejl. Kunne det røv, Magnus? Hvad? Ikke noget. Jeg vil bare tilbage, fordi der er, jeg ved kun hvor 2 af dem er. Der kommer som 3. Nu er det jul på Vola Vipper. Ja? Nej, okay. Jamen, hvad? Jeg kommer bagfra. 2. Han skal have 800 med hans Mercury Hammer. Mercury. Jeg kommer, drenge, roligt. De kan intet gøre. Nej, det kan vi til gengæld heller ikke. Bare løb, Jeppe. Jeg er godt nok, vi tager dragen. De kommer heroppe. Ja, okay. Woo, der var de. De nåede at få den. GG, man. Ja, har hun old? Har Katja old? Ja, det har hun. Der er en til heroppe. Okay, vi går herop og hjælper. Ja, men det er det ikke, fordi at, ja. Jeg synes ikke, jeg laver andet end at gå og dø lige for tiden. Det... Jeg var sagtens have taget min mod en. That KS. Snakker vi nu om KS? Bøsser røver hundefuder. Magnus, han rester der. Det er super ståligt. 457 AD. Hans Hypercharge, ikke også? Hvad er det? Det er det, hvor han skyder 3 kugler hurtigt i streg, sådan duk. Nå. Den er... 75, så lad os få spise den.
Jamen, den er helt latterlig. Så 2 to sky. To the skies. Ja, shock blasten. Nej. Og jeg er færdig. Det er beskidt, ja. Jeg er meget færdig. Jeg satte den over. Nu er jul. Okay, jeg skal dø ham der. Han har ikke været død i et stykke tid, så nu skal han restes. First time Kalista. GG. Ja, det var GG. Vi water lige den der, så skal vi have Baron water også. Hvad? Får du gang i, mand? Pepsi. Pisse han ved siden af. Kom igen, Jeppe. Hvad? Bare kom igen. Jo. Lad os bare push her. Ja. Kan ikke lige ward på vejen op, så vi er sikre på, at det ikke Jeg lige. har ikke nogen ward. Nå. Nat Jinx kommer herop nu. Hun ved ikke, jeg er her. Hvad bliver jeg i hækken, Jeppe? Og jeg tror, hun kan se den her streg, der er mellem os. Eller kan hun ikke det? Det er fint. Sådan der. Så tonser vi på den her. Så er der 5 minutter, inden han har det der lort op igen. Jeg kommer bagfra. Ja. Kom her, din luder. Nej, Jeppe! Hvad? Jeppe! Hvad? Du killstealede den! Ja. Han har bare brug af den. Det er du ikke. Kom nu, dreng, push der. Okay, bare ind på tårnet, jeg har den. Hvor er du hen, Magnus? Jeg er lige midt. Jeg ikke sagtens noget en hæppetræner. Hvor er Katarina hen, mand? Okay, der er hun. Hun er gået. Okay, 10 sekunder, så er han tilbage. Ja, kan du tænke tower midt? Højst sandsynligt ikke. Hvor er det nede? Go. Midt? Nå. Nej, det kan jeg ikke. Vi tager bare det her. Vi er døde. Jeg bruger ulti, når han kommer. Det er fint. Vi løber bare. Bare løb, drenge. Jeg stikker af uden jer. Jeg er pisselig glad. Jeg ser den der totem. Det kan jeg ikke. Jeg har ikke noget mana. Nu! Idiot! Jeg har ikke noget mana, Magnus. Fanden til klump, mand. Kraft, det man er ubeskriveligt. Jeg har jo ikke noget mana, Magnus. Så må du må sgu selv prøve at overleve, ikke? Og Jamen, du er kraftedeme så ringe. du er kraftet med sådan en feeder, Magnus. Det ved jeg da ikke. Det er da fordi min jungle er lort. Nej, Magnus. Den kan du ikke tage på mig, den der. Det kan du godt nok ikke. Nej. Det er 100% sikkert. Jeg Magnus, slår jeg kraftet med ihjel. Når jeg har en jungler, der ikke engang kan nu af support til dig i forhold. Nej, Magnus, jeg skal jo ikke support, vel? Jeg er jo jungler en grund. Hold kæft, du sutter pik. Nu tager jeg blå, så kan jeg... Magnus, nu tager jeg blå, så er der nok større chance for, at jeg kan putte den der basse ned, ikke? Så behøver vi ikke snakke mere om det, vel? Nej, det var fandme godt. Ja, min kæmpe... Ja, den er væk. Ja, der kom min blå. Din hvad er væk? Min pillar of ice, Magnus, ikke? Så kan jeg måske banke den ned i pikken på dig. Nej, du vil ikke engang finde ud af at fucking placere den foran en. Magnus, jeg havde ikke noget mana, vel? Nej, men så har man clarity med. Nej, jeg er jo ikke idiot. Prøv bare at kigge Jeppe. Han ved, hvad man skal. Ja, det er fordi Jeppe ikke har andet end clarity. Nej, det er fordi han har pro. Allan. Så nu. Ja, hvad Magnus, hvorfor har du så ikke clarity med? Fordi jeg har ikke behov for det. Det er kræft, der er mange. Jeppe, jeg vil gå tilbage. Ej, for helvede, Allan. Hvad nu? Venter jeg med skjold forkert. Ja, det er sgu da på cooldown, ikke? Det var en dum idé. Der skal vi ikke engage. Bare væk. Hvor er du henne, Magnus? Står du bare og sutter pik et eller andet sted? Ja, du kan ikke engang finde ud af at placere en fucking totem til mig. Det var fordi, jeg ikke havde noget mana, din bøsse røv. Jamen,
Så har du ikke mere mand nu. Væk, Jeppe. Bare løb tilbage til tårnene her. Jeppe, vi mangler et. Gud. Jamen nu. Så er det fisk, mand. Nej. Ah! Crap. Jeg ved, hvor jeg er død nu. Nu slår jeg ham sgu ihjel. Jeg er bare på den der ko der. Jeg har intet movement speed. Ja, GG. Jamen, det er kraftedeme typisk. Tag en der. Måske jeg bliver så sulten, som ikke dør. Tak. Det er det bedste gerning, du har gjort i dag. Nej, Magnus, jeg har gjort flere gode gerninger, men du sutter kraftedeme så meget pik. Jeg har aldrig set en sutte så meget pik. Der ryger pik ud af dig. Pik. Han har ses for dårlig en noob jungle. Okay, Magnus, lad os erklære det. Jeg gør det ret godt. Hvad? Jeg gør det ret godt. Lad os indse det. Ja, det synes du i hvert fald selv. Det er sgu rigtigt. Jeppe, synes du ikke, jeg gør det godt? Jo, det ved jeg da ikke. Prøv at se min score. 16, 5, 13. Lad os 243. Noob med sponbud. Prøv at se, så fik jeg lige Baron der. Det gjorde du så ikke. Det gør jeg da. Jeg kan finde ud af, hvad spilleren hedder. Eller hvad Reepsen hedder som jungle. Kæft. Mons. Jeg behøver ikke at lære, hvad de hedder. Hvornår har Baron sidst stået der? Altid. Ja, det har han så aldrig gjort. Der står der. Så skulle være idiot. Fandme et klump. Så har jeg meldt mig selv til her i landet. Det ved jeg ikke, Magnus. Vil du gerne piftes? Er der noget med, der er sådan noget ægte frugt i sådan noget Fanta Exotic her? Ej, det er der sgu ikke. Der er måske 1% frugt. Hvad er det så for nogle klumper, der er i? Så nok, du skal huske at ryste den, tror jeg. Nå ja, fordi der er jo ikke brug til sin uddannelse. Jeg ved, du måske bliver dø. Det ved du ikke noget om. Prøv at se den attack speed, jeg bøvser ud med, mand. Aldrig har nogen set noget så hurtigt. Ja, kæft, de skal da hårdt på mig. Hvad skal der hårdt på dig? Var du i kamp med nogen? Nej? Ja, var du i kampolage med nogen? Ja, jeg laver lidt pentakill. Magnus, jeg er nok den eneste, der kommer i nærheden af at lave pentakill. Nej, det er ikke det, jeg hører. Du kommer aldrig til at lave pentakill. Jo, jeg gør. De har Baron. Aldrig med en jungler i hvert fald, det er 100. De har Baron. Ja, hvorfor har de det? Ja, men fedt, eller en tak for hjælpen. Hold kæft, hvor blev du one-shottet der? Du løber lige ved siden af mig, og du hjælper mig ikke engang. Nej, jeg så det ligesom ikke, vel? Men du fik i hvert fald pik i nummi. Okay, jeg kommer tilbage. Så nu hakker de Akram i stedet for, når ikke du kan hjælpe. Så løber du tilbage igen. Kæft, stop. Hold. Ej, du var forkert placeret, Jeppe, men det er cool. Om det er bedre sent end aldrig. Vi hakker ham nu. Ja, der er han ikke noget om. Han sætter aldrig nogen totem for at hjælpe mig. Det er bare lad Magnus dø. Han er AD carry, det er lige godt. Magnus? Ja? Kan du ikke tage vare på dig selv? Skulle jeg ikke som AD carry? Hvad tror du, man kan support til? Jeg er ikke support. Er du i Ja, jorden? det burde blive, så kan det kæft. Magnus, vil du ikke godt være sød? Eller placere den her fucking totem foran mig, synes de ikke kan løbe efter mig. Hvor længe siden var død her? Så ikke til her. Nu dør du, eller? Nu dør du. Kæft. Se, der kan du placere den der istube der. Det er fordi, nu havde jeg mana. Ja, men det havde du også før. Du var til Cloudy med. Så, nu giver solo et Jace hernede, mand. Den har 2 liv. Skulle vi få noget hjælp her i basen? Men nej, det var ikke. Magnus, du lyder kraftedeme ligesom Niller. Ej, fuck, sorry. Jamen, nu har vi tabt, du, og jeg fuck, du, der ikke kommer hjælp med hjælper. Bop. Nej, jeg skulle lige til at sige, hvis man ikke nåede at bruge det der. Okay, godt nok. Okay, nu pusher vi bare. Det var næsten en ace. Så pusher vi. Det var ikke at rise tilbage, det tog AP, så... Det kan jeg vist godt klare.
Tak, Jeppe. Ja, det var så lidt, Allan. Det skulle være en anden gang. Fuck, man. Prøv at se, hvordan jeg jumper det her tårn ned. Bah. Kom nu! Så nak ham da. Nej, han er så pisse tanky. Han har 308 armor, mand. Det kan jeg slet ikke komme i Har du nærheden af. tabt jungling til ham, eller hvad? Nej, jeg har ikke... Magnus, hvorfor tror du, jeg har tabt jungling til nogen? Er du nu? Magnus? Det er da fint. Grunden til, at du har tabt jungling, det er, fordi du løber rundt i alle andre lanes og nakker alle andres farme. Selvfølgelig gør jeg det. Det gælder om at counter jungle, Magnus. Det er som om, du ikke har prøvet at jungle før. Det er som om, du ikke prøver at lade andre være i sit lane, så... Der er hate i luften. Woo! Hvad, Magnus? Er du ked af det, eller sådan noget? Du lyder ligesom Niller. Hvem er Niller? Nille! Nej, Jo, det gør. jeg lyder ikke ligesom ham. Jo, det gør. Nej, Jo. Walker hele tiden. Ja, det gør du også lige nu. Nej, Kiu. jeg var ved at lære dig, at man skal spille, åbenbart. Jeg ved ikke, hvordan man spiller, Magnus. Åbenbart ikke. Se dig på mig, Magnus. Må jeg nok sige nu, hva'? Det synes jeg faktisk, jeg er. Noob. Skal vi nakke ham, eller hvad? Jamen, Jeg skal lige have rødt fedt i rød. det er lige Stevenson. Nå, det må det ikke. De Atikan skal jo ikke have en red buff, nej. Det bliver Magnus, Noob. det er bedre, at jeg får fat i den. Skal vi ikke lige hurtigt blive enige om det? Noob. Jeg tror, jeg laver en sang om dig. Klip på gud, den er god. Det må være dårligt humør. Så brug det der. Lækkert. Nej. Lækkert. Nej. Satan. Og han brugte lige ultim mig. Det skal 1300. Er det rigtigt? Hold da kæft. Satan. Nu vinder vi. Ja, nu vi tager dem, eller hvad? Ja. Hvor skal vi tage dem hen? Nå, vi har vundet. De kan ikke komme i live. Jeg vandt for drenge. Jeg carried den her. Kunne I mærke det? Jeg carried den. Og Allan, hvis det ikke var for mig, så havde du ikke været, så havde du været nullerne, ikke? Ja, du gav mig faktisk 2 kills, Jeppe. Du var faktisk ved at få styr på det. Men jeg er ikke carry.